Der har arbejdet sig en uheldig tendens ind på vores hold i nogle situationer. I første klip kan vi se, hvordan vi ved en igangsætning ikke er parate. De spillere, der skal hjælpe Svane med bolden, har fokus andre steder ved igangsætning, og vi får sat os selv under pres. I klip 2 kan man se, hvordan vi har en sekvens med umiddelbar kontrol. Vi er ikke positioneret rigtigt og tidligt nok i forhold til fasespillet, og er i sekvensen ikke modige nok til at fastholde bolden centralt, derfor bliver vi presset ud mod siderne, som vi ikke vil. Det er generelt vigtigt, at de spillere, der skal hjælpe vores medspillere med bolden, ankommer i områderne med den rigtige timing. Han skal hverken ankomme før eller efter, han skal være der, når vi skal bruge ham. De sidste 2 klip viser modstanderens 2 mål. Fælles for klippene er en manglende parathed. Ved hjørnesparket har vi 7 spillere, der umiddelbart inden igangsætning kigger væk fra bolden og ikke har indfundet sig på deres positioner. Ved deres andet mål skal I lægge mærke til, hvor lang tid det tager os at stille os klar i feltet på vores positioner. Alligevel har modstanderen 2 spillere nærmest bolden ved det indlæg, der bliver slået. Bemærk også, hvilket løb spilleren, der scorer, tager fra det bagerste område frem mod det forreste.